Og hejsa, vi har lavet forsøg her på skolen, og formålet med forsøget det er at bestemme natriumhydrogenkarbonats reaktionsligning ved opvarmning. Til forsøget brugte vi en porcelænsdel, en dil, trekant, en vægt og en bund som brænder. Til forsøget startede med at veje bagepulveret eller natriumhydrogenkarbonatet, og derefter opvarmede vi det, og til sidst vejede vi det igen. Vores teori er, at molarmassen er en betegnelse for, hvor meget et stof vejer i gram per mol. Og et stofmasse er en betegnelse for, hvor meget det vejer i gram. Og stofmængden, det er så en betegnelse for, hvor mange mol, altså hvor mange molekyler vi har af den. Og vi kan ved hjælp af ligningen finde ud af, at stofmængden er givet ved at sige, molarmassen divideret med stoffets masse er lige med stofmængden. Og vi kan få ud fra den her viden, kan vi så udregne, hvilken reaktionsligning der passer til forsøget. Det der sker, når vi opvarmer bagepulveret, er at det bliver til et nyt fast stof, samt gasser som forsvinder. Og det gør at det endelige resultat kommer til at veje mindre end det startede med at gøre. Så er det så at vi har 3 reaktionsligninger, og ud fra mængdeberegning vil vi kunne finde ud af hvilken en af de 3 reaktionsligninger der er den rigtige. Det gør at vi tager stofmængden, som er konstant gennem hele reaktionsligningen, og så lægger vi den sammen med molarmassen eller gram per mol, hvilket vil sige at vi får gram eller massen til sidst. Og ud fra det vi kunne finde ud af hvilken af de 3 reaktionsligninger der er den rigtige. Ved den endelige måling af vægt kom vi frem til at den tredje reaktionsligning var den der var nærmest vores resultat, hvilket giver os stoffet natriumkarbonat eller soda. Vi havde en afvigelse på cirka 13%. Vores udregning den afviger fra vores måleresultat med 13%. Det kan skyldes, at vi ikke har varmet bagepulveret længe nok. Vi kan konkludere, at den tredje reaktionsligning er den rigtige.